乘客在车厢站立及行走时，请紧握扶手，确保安全。Jeg ved jo ikke, hvor jeg har mistet min telefon, og så får Malte en besked fra de franske flyvagtfægter op, at de fandt min telefon. I en taxa? Ja, i den samme taxa. Så jeg venter ved gækken og sådan mødes med dem. Jembatannya sampai depan guys. Så står Ini jembatan di atas som PAU. så giver mig min telefon i det, jeg skal bruge. Altså totalt sindssygt. Altså totalt sindssygt. Fordi what are the fucking odds? At det lander på en anden fægter, der skal i lufthavn samtidig, ikke? Sindssygt. Og det lige tjekker baggrundsskærmen og ser, at det må være en fægter. Nej, men ja, det er fordi, at Malte havde skrevet til mig. Alhamdulillah pagi tadi Og så ved jeg ikke hujannya engang, hvordan sekarang jeg kender Malte. Ja, men han er åbenbart cerah. Det er, hvad jeg det sagde. franske. Det er helt sindssygt. Ja. Især ikke hos kvinderne er det. Nå, men det er også meget. Så jeg ender med at få en